Jeg vil nu tage en maske løs af som vrang med garnet bag ved arbejdet. For nemhedens skyld har jeg valgt at strikkeprøven af mørk garn, hvor det jeg strikker med er lyst garn. Når du skal tage masken løs af som vrang med garnet bag arbejdet, så tager du og fører pinden ind i masken, som om du skal strikke en vrang, men lad det arbejdende garn være bag ved arbejdet. Så løfter du den af og strikker næste maske. Således har du blot flyttet masken over på pinden, og den vender stadig, som en maske normalt vender. Så kan du strikke videre. Så kan du tage en maske løs af som vrang med garnet foran arbejdet. Så fører jeg pinden om bagved garnet, så garnet er foran arbejdet, og fører pinden ind i masken, som om jeg skulle strikke en vrang, og løfter den af. Så lader jeg garnet gå foran masken, og strikker næste pind, eller næste maske. Således får du garnet til at løbe foran masken. Skal du tage masken løs af som vrang på allerførste maske, så holder du med garnet foran arbejdet, så holder du pinden om bagved og løfter den af. Sådan. Og skal du have den løs af som vrang med garnet bagved arbejdet, så lader du garnet være om bagved, og stikker den blot ind. Sådan. Strikker videre.